Velkommen til endnu en omgang Den Grønne Finger, Roalds havemagasin for dig, der har ADHD. Og i dag, der handler det om at fjerne ukrudt. Der kan hurtigt gro en masse grim ukrudt mellem stenene rundt omkring og hundelort. Og der har jeg nogle smarte måder, hvordan du kan fjerne det på. En måde at gøre det på, som jeg også kalder for tabermåden, det er selvfølgelig at rive det op med hænderne. But ain't nobody got time for that. Så kan man prøve at bruge sådan en her, tror jeg. Eller sådan en hakke, sådan en stor hakke her. Et andet go-to move, hvis det virkelig driller, det er at få brændt det hele lidt af. Det virker sgu hver gang. Og hvis alt driller, så den bedste måde at få ukrudt mellem stenene væk på, det er klart den her. Sådan der. Nemt.